Vi lavede jo lidt en studehandel. Jeg sagde, hvis I skal herind, så skal jeg også have lov til at komme med jer til dansetræning. Og så sagde jeg, jamen, det måtte jeg godt. Vi filmede det, og jeg synes, at det var en lidt særlig oplevelse. Det var da fedt. Det var da super fedt, men også lidt specielt. Nu kan I selv vurdere, det kommer her. Nu skal jeg bare lige have noget på det rene. Har du fået strukket ud og sådan noget der? Nej, altså jeg tænkte lidt, I sendte det her tøj, så troede jeg, det var sjovt. Jeg spørger dig bare, er du klar? Hvis du skal være på. Ja. Nå, altså jeg troede bare, altså... Boys, shh, lad ham komme. Det var fandme godt gået. Det er så fint. Nej, jeg er færdig. Jeg kan ikke mere. Jeg kan ikke mere. Jeg synes jeg faktisk ikke, det var fedt. Jamen, hvad er vi? Vi dansede, vi hyggede. Nej, jeg er færdig. Vi skal ned til Bryggen nu og løbe en omgang. Skal du med? Nej, jeg vil faktisk hjem. Jeg vil faktisk gerne bæres hjem. Du rydder op så. Ja. Vi ses til showet, ikke? Jeg kan ikke stå. Jeg er fiber for helvede, drenge. Jeg går aldrig med til det her igen. Jeg vil bare hjælpe.